alle sammen. Jeg hedder Maja. Og nu skal jeg forklare om, hvad der er i den her dejlige, dejlige kasse, som jeg har bestilt. Jeg har ikke fået den i lang tid, men nu har jeg endelig fået den. Så. Det er masser af det her. Flamingo er der i. Rigtig meget. Der er sådan nogle stykker, det var da herligt. Så er der en masse kort med sådan nogle andre kort. Og den her, jeg ved ikke hvad det er, den er rigtig spændende. Og så er der, jeg tror det her det må være betalende ting. Og så, altså jeg gætter på den støvsuger der i, eller sådan noget, for der er sådan nogle runde ting i. I hvert fald flere ting her. Og så er der en Shogunstock ting. Den kan man bruge til rigtig meget. For eksempel at bruge til hår. Ja. Var der mere i? Nej, det var der ikke. Så der er mere flamingo. Og så der er noget sådan skumgummi. Ja, ja, det tror jeg nok. Og så der der mere. Ja. Og ja, igen. Altså, jeg ved ikke, hvem der pakker den her kasse. Den er godt nok. Igen, ja, nu er det flamingo igen. Igen. Og nu kommer der sne. Slik for! Okay. Og jeg giver jer en overraskelse, og det er en landkasse! En eller anden sjov ting. Nu skal vi se, hvad det er. Det er sne. Måleting. Og det er... Og så er der noget, som om, at det er min farfar, der pakker den her ind. Og så kommer der... Og det er en rigtig lækker, sjov ting, som jeg lige vil finde ud af. Og det er... Og det er et rigtig godt mærke, det her, skulle jeg bare lige sige. For det har jeg bevidet rigtig, rigtig mange mennesker. Wow, det var min mærke. Og der er en masse runde ting på, som er sådan noget gummi har været på. Og så er der sådan, og det er sådan en ting, man går rundt med, tror jeg. Og den er lavet tre åbenbart. Det ved jeg ikke, hvad det betyder, men... Og så... Det er... Nu skal vi finde ud af, hvad det er... Det er... Jeg ved, hvad det er nu. Og nu siger jeg, hvad det er. Det er et gammeldags kamera. Det er et gammeldags kamera, som jeg... Ja, det tror jeg i hvert fald nok. Er det ikke? Jo. Tror jeg. Jeg tror, det her, hvor man... Så billede, tror jeg, ja, og altså, jeg ved ikke lige ellers. Ja, prøv lige at se det her, altså. Tak for i dag, det var rigtig sjovt og hyggeligt. Jeg kan ikke fornægge, jeg kan ikke fornægge.